Hej, i dag vil jeg vise jer et mega fedt trick. Vi skal bruge en mønt, og så har vi glas. Og så glasset, så tager vi her rundt om glasset, og så tager vi putter den over mønten, og mønten er væk. Ja, og jeg kan også godt få mønten tilbage igen. Ja. Goodie. Jeg vil, nu vil jeg vise jer, hvordan man gør. Altså, I skal bruge et papir, eller 2 papirer, eller ja, 3 faktisk. Og så, så her kan I se, at jeg har papir på glasset. Så man altså sætter det ned på et eller andet papir, så tegner man rundt om, og så klipper man det ud, så slimer man det på med en stiftlim. Og så kan du se, sådan lidt væk, så der. Og så stiller man jo bare her på glasset, og så tror jeg det, altså det skal være papir under, fordi at så, hvis det er brunt for, så er det lige pludselig hvidt der, altså eller. Men, og så putter jeg den her rundt om, og så tager jeg papiret op, eller glasset op med papiret, og sætter den ovenpå. Så er det sådan lidt mere magisk-agtigt. Og så kan I så, det var nu den væk, og så kan man så tage den op, og mønten er der. Og så bare færdigt. Det var det. Det er et ret fedt trick, så vi ses.